Hey, hvad så? Static her, og velkommen til del 2 af episode 1 af Lame Tail Game, hvor vi tager en kasseret computer og prøver at lave noget til en lille gaming-PC. Hvis du ikke har set første del af episode 1, så kan jeg kraftigt anbefale det. Der er masser af kontekst og lidt mere teknisk viden omkring computeren her, samt introduktion og hvad vi indtil lavede sidste gang. Så du kan tjekke den nede i link i beskrivelsen, eller op i øverste højre hjørne, deroppe et eller andet sted. Så i dag, der får vi snakke omkring gamingydelse, og muligvis en lille opgradering til den, og så må vi se på, hvor store forbedringer vi kan få til ydelsen. Så i tilfælde af, at du ikke har set del 1, hvilket jeg igen kraftigt anbefaler, du får set igen, så har den en AMD A10 Quad-Core APU, den har en R7 240 2GB grafikkort, 16GB RAM, en 3TB harddisk og, som også blev opgraderet fra del 1, en 240GB SSD. Så allerede ved at dømme på specifikationerne på computeren, ja, der er sgu ikke meget gaming-ydelse på. I skal huske, at platformen her er sådan cirka 7 år gammel efterhånden, og det betyder jo også, at vi kan være lidt begrænset på, hvor højt op i grafikken vi kan gå til. Og lad mig få det sagt her med det samme her. I de fleste tilfælde var vi helt klart hindret af harddisken, fordi det var det at downloade alle spillene dertil, og også at vi har den A10 Quad-Core APU. Grafikkortet har jeg mindre problemer med, mest fordi igen vi kan jo nemt opgradere det, men takket være at den her, den er på en FM2 Plus platform, altså socket, så betyder det altså, at vi er ekstremt begrænset på, hvor stærke opgraderinger vi kan lave. Vi kan selvfølgelig finde, jeg ved ikke, en 7860K, 7870K, whatever, men selve arkitekturen er jo sådan set det samme jo. Så lad os prøve at smide nogle tal heroppe på. Jeg har så til gengæld også valgt at overclock grafikkortet, siden takket være, at vi fik smidt en bedre køler fra del 1 af. At det betyder så, at vi faktisk kan få noget mere ud af det. Så takket være, at vi har et R7 240 grafikkort i, og indbygget R7 grafik på selve APU'en, det er så CPU med integreret grafik, for jer der ikke ved det på AMD's side, at vi faktisk kan få noget, som hedder Dual Graphics, og det betyder, at vi kan tage de to lille grafikchips, du ved, R7 240 og indbygge R7 grafik, og så slå dem sammen i Crossfire, selvom at det er to forskellige grafikkort, men hey, det er bedre end ingenting. Problemet er så, at de fleste spil, jeg testede i, især de lidt nyere spil, og selv Battlefield 4, som jeg bare testede for sjov, jeg har så desværre ikke benchmarks-tallet for i dag. Jeg fik faktisk lavere ydelse ud af det, så jeg har valgt i 3D Mark Firestrike af Dual Graphics, men ellers alt andet af spiltest, der kører vi kun på R7 240 grafikkortet. Til de fleste spil, som kommer forhåbentlig frem nu, der kan du tydeligvis se, at Full HD Gaming ikke er noget, som du skal regne med R7 240 grafikkortet. Jeg skulle så også hilse at sige, at sådan noget, du ved, Full HD replay, du ved, på YouTube, og det har absolut ikke været noget som helst problem. Men du er ikke her for at vide FPS-tal på en YouTube-video. Altså, medmindre du ser denne her video, men hvis det er, vi måler FPS på at afspille en anden YouTube-video, det er ikke det, du er ude for. Vi er her for at prøve at teste noget gaming-ydelse. Der fandt jeg frem til, at vi var nødt til at balancere ret meget mellem, hvad for en af de to komponenter, der skulle flaskehalses-mest. Var det grafikkortet, eller var det APU'en/CPU'en? Og jeg prøvede så meget jeg overhovedet kunne at lave en flaskehals på selve grafikkortet. Det fik jeg nogenlunde til at fungere, men ikke altid. Og I kan også se det med de der R7 240 OC resultater, hvor den var overclocket til 1000 MHz på kernen og 1000 MB. 1000 MB, det vil fandme være fedt at overclock. 1000 MHz på dens DDR3 RAM. Så for det meste 720p gaming og nogle gange 900p, det kan sikkert fint gå det. Men jeg må altid erkende, jeg var lidt overrasket over, at den kørte GTA 5 på, igen, baseret på den hardware den har i, at det faktisk egentlig kørte okay. Altså igen, det er R7 240 grafikkort. Jeg ved, de fleste af jer, der spiller GTA 5, I har nok et grafikkort, som nemt kunne udgradere hele det her system, bare ved hjælp af jeres grafikkort alene, hvis I kigger på gigaflops, teraflops osv. Og den her kunne stadig godt trække GTA 5. Faktisk egentlig okay nok i min bog, taget i betragtning af, at den her hardware var udgivet før GTA 5 kom ud på PC. Men selvfølgelig så har vi altid lige et lille S i ærmet her, og det betyder så også, at vi nok trænger til at få opgraderet den her computer. Oprindeligt så har jeg jo ikke så mange penge, som I ved. Måske så er jeg jo arbejdsløs, så inden faktisk den her computer fik jeg jo faktisk gratis, så
shout-out til vedkommende, der donerede computeren til mig, som har valgt så at være anonym. Der har været lidt begrænsninger på, hvad jeg kunne finde, fordi at... lad os bare åbne for til side, og så lad mig prøve at vise jer en gang til, hvorfor det er, at vi er begrænset på opgraderinger. Så når jeg tæller til 3, så har vi åbnet op for sidepanelet. 1, 2, 3. Sådan der. Så har vi fået åbnet op for computeren her. Så kan I hurtigt godt se, at vi er noget begrænset med hensyn til grafikkort. Der er ingen Molex-stik af nogen som helst art. In fact, jeg tror faktisk, at de fleste stik her, de er allerede optaget, især på grund af SSD'en, som vi sat på fra del 1. Der er ikke nogen ekstra PCI Express 6-pin stik eller noget som helst, og den har en max, på 300 watt. Så vi er temmelig begrænset derpå. Så det betyder, at hvis vi absolut gerne vil opgradere grafikkortet, så skal den ikke have nogen 6-pin stik herude, eller whatever det så end kan være. Som sagt, det gør, at vi er lidt begrænset på, hvad pokker vi egentlig kan smide af grafikkort i maskinen. Så det betyder, at enten så skal jeg købe de der vanvittige overprisede 1050 Ti grafikkort, der er på en blå vis. Og indse det nu, I kære DBA-sælgere, I har ikke nogen idé om, hvad et 1050 Ti er værd. Jeg siger det bare. Alt over 500 kroner, så er du dårlig nok min tid værd. No offense, men det er sådan realiteten. Så det betyder, at vi er færdige, og det er jo slet ikke fordi, at vi overhovedet har nogen som helst mulighed for at kunne opgradere grafikkortet på nogen som helst måde, uden at kunne lave en del 2 ordentligt, tænker du? Eller, jeg har fået kontakt til en af mine rigtig gode venner, som havde GTX 1650 grafikkort, til at jeg kunne bruge til Lame til Game. Så det er en Asus Phoenix udgave af den, så det er ikke supermodellen. Meget vigtigt, det er ikke supermodellen. Og det betyder også, at som det er lige nu her, så er det faktisk det hurtigste grafikkort, vi i teorien kunne smide her i, uden at skulle have adapter i. Så det betyder jo, at teknisk set, så har vi jo det hurtigste grafikkort, i hvert fald lige per 2020, maj, whatever, at nu kan vi seriøst få opgraderet den her computer. Så ikke så meget snak derfra, og lad os få opgraderet den her piece of shit. Så med et nyt og meget bedre grafikkort i, så burde den jo faktisk være i stand til at trække alle spil, tænker du. Det er så der, hvor vi nok er nødt til at være lidt mere realistiske her. Fordi ser du, det kan godt være, at vi har fået et stærkt grafikkort, men hvis det er, at vi ikke har noget at bakke det op med, for eksempel CPU-kraft, så er det jo stort set en ligegyldig opgradering. Og lad mig bare lige få smidt Excel-chartet derude, fordi som I måske lå mærke til, så var der sådan en lille sort bar på nogle af dem. Lad os prøve at få den fjernet nu, og så lad os prøve at se på, hvor meget ydelse. Ja, det ser ikke forfærdeligt meget bedre ud. Det er så her, hvor jeg lige hurtigt kan fortælle jer, hvad det er, der foregår. Når en processor den ikke er stærk nok til at kunne behandle og sende instrukser ud til et grafikkort til at behandle det der billede, eller den skal render det der billede og få sendt det ud til skærmen, så står grafikkortet bare sådan, kan vide hvornår fanden jeg egentlig skal lave noget, mens CPU'en den bare står og knokler derudad. Men der er en lille ting her, som der hedder optimering. Ser du, du kan for eksempel skrue op for opløsning, udnytte grafikkortet langt bedre, og i nogle tilfælde der kan du faktisk få lidt mere renere ydelse ud af det. Når jeg siger renere, så er det, du ved, lidt mere flydende, det hakker ikke mærke så meget osv. Så hvis der vi lige tager et ekstra Excel-chart, hvor det er nøjagtigt samme grafikkort, igen, ingen overclocking overhovedet, især med den strømforsyning der, det tør jeg ikke. Så prøvede jeg at sige, okay, vi prøver at lave de samme indstillinger, som vi havde på R7 240 grafikkortet. For eksempel hvis du lige har opgraderet til et 1650, 1050 Ti, whatever.
og så prøve at optimere de indstillinger, hvor jeg vil sige, okay, vi får faktisk meget bedre grafik, men mister ikke nær så meget ydelse, som man normalt ville have gjort, hvis det var, at man ikke havde det som en flaskehals i systemet, for eksempel grafikkort. Det eneste spil, der ikke er blevet testet om, det er Jurassic World Evolution, og der er en god grund til det. Det spil myrder quad-core CPU'er, og det er altså en specifik park, hvor jeg jo så selv har kreeret den, det siger jo sig selv, hvor det er, at vi har været 5.000 gæster eller sådan noget, og vi har, jeg tror det er 20 dinosaurer, og så sker der mange andre ting, så det er en ret hård til at kunne trække igennem. Havde jeg haft en langt mindre travl park på, så havde det absolut ikke været sådan noget problem overhovedet. In fact, selv en i5'er kunne trække det ved en gammel i5'er. Men lad os prøve at komme tilbage til det. Så ved at optimere de grafiske indstillinger og få langt bedre grafik, og ikke nær så mange FPS, men stadig ikke miste nær så mange, som man skulle have troet, så synes jeg faktisk personligt ikke, det ser så dårligt ud. I har måske endda set noget gameplay i løbet af klippet. Det er faktisk en lille påskeæg, easter egg om man vil. Det er derfor jeg ikke fortalte jer det lige med det samme, eller viste statistikker over det. Det er faktisk GTX 1650 systemet her, nøjagtigt den her computer, der har trukket de spil der. Der var så ikke FPS på, men hvis det ser ud til at køre 60 fps, ligesom den her video, hvis du har sat den op til at køre 60 fps, så giver det dig en god idé om, at ja, det er faktisk meget, meget flydende. Så spørgsmålet er vi så egentlig færdige med Lame to Game episode 1? Og det er et rigtig godt spørgsmål, fordi på den ene side, så har I sådan set fået svar på deres spørgsmål. AT-APU'eren er måske ikke nær så god, som den engang har været. Til betragtning af, at den har været 6-7 år gammel, eller sådan noget efterhånden. Grafikkortet, især den opgraderede, at selvom at et 1650, det er jo en ret godt kølet grafikkort, altså det er jo et åbent udstødningskort, et Asus-kort, som regel er Asus-kort og Nvidia-kort sammen. De plejer altså at lave nogle rigtig gode kølere. Her er det så problemet, det er, at vi har ikke god nok ventilation. Når det er, at du har strømforsyning helt heroppe, og blæseren er lige ovenover den, og al et luftindtagende, det nærmest sidder helt hernede af, så gør det altså, at det bliver lidt svært for grafikkortet at kunne komme af med varmen. Og det betyder også, at det kommer op på næsten 80 grader Celsius. Og for at give kontekst til det, min rumtemperatur er som regel mellem 17 og 20 grader varm, så det giver en god idé om, at ja, det kort her, det kører rigtig, rigtig varmt. Men hvis du kun kommer her for gamingydelse, tillykke, du har fået svar på de spørgsmål. Men der er kæmpe stort men til det her. Jeg overvejer at lave en del 3, og jeg lover det sidste del her på, hvor det er, at vi prøver at få modificeret kabinettet her, til at kunne få mere luft igennem. Og hvem ved, måske en lille smule RGB-lys i. Så det var efter den her omgang. Jeg håber, I kunne lide videoen. Like videoen, hvis du synes, det var awesome. Dislike, hvis du synes, det var det værste shit ever. Subscribe i dag, hvis du absolut elsker det. Husk at tjekke mine sociale medier nede i beskrivelsen. Og ellers, så ses vi til næste gang.